Kaliumdikromat kan bruges til at teste kvalitativt for tilstedeværelsen af primære og sekundære alkoholer samt for alle hyder. Dette skyldes, at dikromationer i sur opløsning er et stærkt oxidationsmiddel, der kan oxidere alle disse stoffer. Sådan opløsninger af dikromat i tomolær kaldes også for Beckmanns blanding eller for Jones reagens. Når Beckmanns blanding er lavet, er analysen ret lige til. Det stof, man ønsker at teste, blandes med Beckmanns blanding, og man observerer, om der sker et farveskifte. Farveskiftet skyldes, at dikromationer er orange, mens at krom 3 er grønne. Eksemplet her er etanol, der oxideres først til etanal og så videre til etansyre. Hvis man har tilsat Bækmans blanding i overskud, kan man godt observere, at farven i stedet for at være klar grøn, mere er en blanding mellem orange og grøn. Noget brunligt. Men det er stadigvæk let at skelne en positiv fra en negativ test, som man tydeligt kan se her, hvor dikromaten ikke reagerer med propanon. Beckmans blanding bruges ikke særlig meget længere, da alle krom 6 forbindelser er kraftfremkaldende, heriblandt dikromat. Men i gamle dage blev det brugt i de alkoholtest, som politiet foretog, da reaktionen både er meget følsom og også ret hurtig. Man kan i stedet for Beckmans lave den samme test for alkoholer, bare med kaliumpermanganat. Og hvis man vil se det, så kan man se det i videoen her, ligesom at man kan se mere om teorien om organisk oxidation her.